Klar. Hvorfor tror du, de valgte CT, Bjørn? For at de kan bruge deres Ramtech. Hvordan, mand? Lad os se, hvordan det går. Svendborg Orkas er faktisk utility på 2 spillere og kun armor på 3. Ser ud som et A-execute med pistol. Desværre bliver der fanget, der bliver ikke holdt push. Så Kosta han kommer ud for et nemt og... Og Jelly Whiffer. Og ja, Jelly Whiffer lige det skud der, fordi at ja, han i bombeanimationen, det dukker han hovedet ned. Ja. Og Lakris kommer faktisk ind og får en åbning igen. Første clutch er simpelthen 2v1. Burde også have tid til defuset. Nå, boys. Nu er jeg endelig med igen. Billetterne lige blev sgu udsolgt. Nå. Så sad jeg i kø for ingenting. Hvad var det for nogle billetter? Det er billetter til Tomorrowland. Ja. Er det bare mig, eller kommer en ny update på GoTV, hvor man kan se hvor man kan se hvad fanden hedder det, hedder trajectory på granaterne? Det ved jeg ikke om der er. Jeg synes jeg i hvert fald, jeg kan se. Jeg kan ikke se den. Og hvad har vi her? Vi har et mandskab. 4 mod 4. Orkas er stadig ude i noget, der ligner en deep ball. Hvorfor fanden kan jeg høre mig selv? Det ved jeg ikke. Bare stream det åben.
Kommer vi tilbage til det her? Lakrids, der skal til at tage den 2-1. Ja. Kan han gøre det? Han har trods alt bomben. Ja, det kan han fandme. Sådan. Så man kan sige, at han havde jo bomben plantet, så det var dem, der var også der var presset på tid. Det giver en masse lyd fra sig sådan inden for på den måde. Åh, kuste. Ja, det var vildt det der kuste lavede. Og det ja, det samme med Jelly for åbningen, og så kuste for lige et lækkert one dig, som sætter dem rigtig godt bagud. Men de er stadig, de har stadig ikke våbenfordelen. Der er en mere, Mikkel for os. Ja, og det har info på sidste allerede, så nu begynder de bare at komme efter ham. Ja. Han når simpelthen at få taget gås ud. Og prøver også det næste. Så bliver der bare mål ud der er ikke noget at gøre. Så prefire. God rundt fra kyste. Sådan, det var en skide god runde det der. Ja. Et lille forårsdølle og en scout bliver til et win. Med kun én død. Kun én død, ja endda. Vi må se om Orca skal gøre det samme. Scout, 3 døller og en C-sat. Nu kan vi se hvad det bliver til. Gås for i hvert fald første åbning der. Virkelig godt skud. Jeg har lavet infoen på næste også. Det gør det altså ikke nemt for Orcas, at de undertal over, der er blevet givet information til allerede én spiller. Ja. Okay. Ghost er et monster jo. Kommer Mister også med en kill der. Så ser det ud som om Kuste får det sidste kill UG her. Ja, der var ikke noget at gøre for Orcas der. De blev lukket ned stille og roligt en efter en. Der var ikke rigtig noget teamplay eller nogen idé med den der runde. Det var bare som om at de skulle ud og prøve at se om de ikke kunne få en åbning. Men alle deres dueller tabte de simpelthen. Så bliver der gjort noget sammen her. Det ser ud som om at de gerne vil over mod B. Og de gerne vil lave et eller andet vildt i hvert fald. Ghost får den første, får nok også info på resten. Der er 2 kills allerede. Jelly får simpelthen supportet, så de ikke kommer ud i fjeset på Ghost. Og det ender med at blive fuldstændig lukket ned på B. Ingen noget at komme ud af apps. Det virker også som om det er svært for hvad hedder det, Orcas at tage den her midtkontrol, som egentlig er rigtig essentiel her på Mirage. Ja. Yeah. Selvom de bare får den nu. Nu ser vi hvad der sker, fordi de kan bare komme op og connecte. De er så godt nok i stand for at tage den, så de stoffer, så der kan godt være det sted. Nej, ikke fordi der er mere kontrol der nu i hvert fald. Nu er det blevet til en 2-2. Det er svært ud for kolden. Ja, det ser slemt ud den her, for nu ryger bomben også ned.
Det ser ud som om de bare leder efter en eller anden fejl. Og der bliver simpelthen pushet udenom smoken, og det går selvfølgelig ikke klar på, så han ryger ned der. Anti tager også lige jelly. Desværre. God runde af overkast faktisk. Men der kan man se, hvad midtkontrollen kan gøre. Vi var ikke lige helt klar på, at de kom så hurtigt connector i hvert fald. Jamen simpelthen midten igen her. Ja, den her gang vælger vi så ikke at gøre brug af det. Midten bliver holdt nu. Ja. Koste får en, når ikke lige at få den anden, han bliver traded med det samme. Rigtig godt spillet af Orcas. Okay, hop over med kniven, han bliver ikke rigtig taget af Stilborg, men Stilborg får informationen på den, når så reagerer. Og også lige skudt ham ned til 38 HP. Silver vælger simpelthen at pushe igennem den her smoke her, så han ikke er helt så det ikke er helt for sig selv på A. Men det ja, så dør de så bare på A i stedet for, han kan desværre ikke rigtig hjælpe dem. Nå, det er alligevel lykkedes for Svendborg Orcas at få nogle runder her på Mirage. Det er som om, at det er en større fordel for dem, at det er på deres map-pick her. De har sikkert fået perket Mirage mere, end de har fået perket Orcas, så. Det tænker jeg. Det virker også lidt som om, at de har lidt mere, de kan gøre sammen på Mirage indtil videre. Ja. Yeah. Kender også lidt bedre nogle af spotsene og sådan noget. På Overpass, der så det bare ud som om det var sådan en mixplay, de lavede. Hun bliver bare taget ud en efter en. Så er det nu, vi skal se Steelborg mister lige fyre den af. Ja, de har den i hvert fald, mand. Kuste, han får lige ham til højre for top med. Og hvem fanden er det? 8-9? Lige bange. Det er Lakris og Anti, der lige går bange tilbage. Og Lil Salt får simpelthen ikke lavet noget ud af sit lille lurk der. En ubehagelig situation for Svendborg Orcas her. Der kun er 3 mod 5. Så sover lidt måske. Men Jelly her får i det mindste informationen på dem, det er altid noget. Ja. Spørgsmålet har de her informationen om, at de rykker ud med den. Det kan godt være god, så han prøver at lave et eller andet sjovt her lige om lidt. Vi er helt op connector nu. Han kan ikke rigtig gøre noget for at fange dem i ryggen længere. Uden at de i hvert fald ved det, fordi de regner jo med, at de også bliver fanget for kort af. Sindssygt. En sikker overline runde lige der. Godt med to opening frags, og så var det egentlig det.
Ghost prøver at counter en smoke. Reloader her bliver sikkert fanget i ryggen her, hvis det er, desværre. Vel solgt for os Jelly, som som hvad hedder det, pushede midten. Eller pushede korten. Og nu er det koste mod 3 styk, 2 low til gengæld. Kan det lade sig gøre? Eller saver han? Man går simpelthen efter den, man lister lige frem i Lacrisse's crosshair, som står og holder jungle fra Tetris af, desværre. Ikke just nogen stor føring, de har her. Men jeg kunne forestille mig, at når overtal bliver i Kolding Esports favor, tjeneste, så vil det se lidt anderledes ud. Igen ude på en default. Prøv at se, om de ikke kan få et eller andet. Koster for informationen på en og omvendt. Ser godt ud. Svendborg Overkast prøver at samle sig over mod B. Finder ud af, hvad kan de gøre mod det her mandskab. Vi har Steelbook, der går tilbage til midten, fordi der ikke er sket noget på B endnu. Jelly og Kuste står klar. Og så bliver der executed. Vi er allerede 4 mand på B fra Kolding Esport af en sindssygt hurtig rotation. Men deres pistoler kan ikke gøre særlig meget mod Overkastets rifler. Jelly får... Ja, Jelly han når lige at få ham der planter. Han får faktisk... Ja, tredje mand. Og når simpelthen at vinde den. Jellys lille ninja position inde på sitet der ender simpelthen med at vinde Kolding Esport runden der. Rigtig vel udført execute faktisk af Orcas. Men kører den ikke i mål, fordi de ikke får clear sighted, før de begynder at plante. Se, Dalle 1 her, han steder hen over smoken og kigger en window. Sindssygt velplaceret incendiary granat der. Jeg så faktisk ikke hvem der kastede den. Det var Kuste, tror jeg. Kuste, ja. Jeg lige havde positionen, i hvert fald prøvede jeg at sikre det, og jeg kunne så høre han steppe ud af den bagefter. Kuste for en bliver så traded lige bagefter, desværre. Og nu har de simpelthen A-side, der spiller den lige retake. Kurs han er ikke sikker på, om de er inde endnu, de har sikkert fået info på, om de planter eller hvad. Kurs han begynder at rotere nu først. Ser jeg ikke nogen umiddelbart mod sidet. Dalle 1 har info på en, han er helt hvid den her gang. Dalle 1 får 2, både gås og mister.
Og Stilborg han når desværre ikke at lave en 1v3. Det så ellers rigtig dårligt ud for Dalle1 her lige i starten, da han faktisk bliver flashet på hans hold CT og er nødt til at trække den og holder så venstre side på, eller midt på sitet i stedet for. Ender faktisk med at lave et quickscope for første kill og for også ham der egentlig skulle have refragget ham. Super godt spillet af Dalle1 må man sige. Jeg ser meget af de her defaults, som om at det er et eller andet med at, hvad skulle man sige, de bare prøver at åbne et eller andet på forskellige måder hver eneste gang. Jelly får anti her, bliver desværre bliver ikke refragget. Får infoen på nummer 2 mand, der er ude med den. Prøver at få placeret sig anderledes. Stilborg her får simpelthen noget information på en spiller i hvert fald derude med. Ved ikke om han har også informationen på nummer 2. Er de mon klar på, han kan være connector? Ser ud som om at mister han har en ret dårlig position i forhold til hvis det blev på A her. Vil det så gøre? Det bliver skudt i siden af hovedet og ryger desværre ned. Ghost får ind igennem. Ja, Ghost bliver lige, får lige refragget. Nu er det en 3 mod 3 med fordel til Orcas. 2 mod 3 med fordel til Orcas stadigvæk. Men sandwich position spiller de altså rigtig godt. Sådan. Lækkert ja, jeg ved ikke om det var refrag, han ramte bare den forkerte måske. Han ramte Steelboy i stedet for Ghost. Og Ghost han ender så med at refrag den og får defuset. Rigtig lækkert retake af både Steelboy og Ghost. Nu ser vi noget lidt anderledes fra den Borgka sagde. Det er ikke længere en default. Hvad prøver de at pynse på her? Vil de bare prøve at træne et execute? Tyder på noget, der ligner et A-execute. Det ser i hvert fald fedt ud. Koste får en. Jeg tradede lige efter igen. Ja, Svend Borgka sagde til at trade hinanden. Ghost han får en lidt usædvanlig position her. Får en. Og mister får ham der planter, så de når faktisk ikke at få bombeplantet. De har information på en palace i hvert fald, fordi Ghost kunne lige høre. Ja, de har også information på ham med, at han skrider efter Jelly. Sådan. Så de ved hvor begge to er. Jelly blev skudt igen. Og det er simpelthen Lakrisses arbejde eller job at komme ind og få den her bombe og plante den eller dræbe både Ghost og Mister. Mister står klar hvis han kommer close. Og Ghost får ham. Good half til Orcas og Calling A-Sport her. Det er lige lidt tættere map den her gang end Overpass. Så jeg vil sige, jeg ved ikke om det er fordi at Calling Class er dårligere, men jeg tror at det er Orcas der er lidt bedre på Mirage end de er på Overpass. Godt spillet, I guess. Godt, jo. Goose er dygtig.
synes det er lidt irriterende, at de ikke prøvede at bruge deres rampe til, jeg så dem crack igen. Eller i sidste uge. Ja. Det er godt med en insider, når man kommenterer her. Vi har altså fået fire spillere over mod over mod B. Men vælger stadig at gå ind på den. Hildborg her prøver at fange en rotation. Prøver desværre ikke lige Dalle One her i ryggen. Han står klar til den. Og hvordan mister han lige end helt inde i bench? Det er lidt sjovt. Står simpelthen mellem tre orca-spillere her. Kan han gøre det? Nej, desværre. Han brugte sit hoved rigtigt, kan man se. Tænk, nu må ham fra kitchen så push, fordi jeg lige begynder at skyde på ham korten, men desværre connecter skuden ikke ordentligt. Det ligner lidt mig, der spillede tidligere i dag. Godt skud, at du rammer der. Jeg så det desværre ikke. Anti får simpelthen oplysninger. Rigtig gode oplysninger på deres hold, som de nu kan spille ud fra. Der bliver Dalle One først pillet. Det er dog med Glock, skal man tænke på. Hej Malte, hvad siger man? Er du blevet færdig med at streame nu? Og tak for follow forresten. Lad os se, hvad de finder på i første buy round. Nu er det simpelthen en key round for begge hold. Det er her, Kolding Esports skal vinde runden. Og prøver de på indtil videre, men så prøver de på at lave et B-rush. Det ser ud som om, at det går rigtig dårligt. De sidder simpelthen fast i døren, kan ikke rigtig komme ud, bliver desværre stående ja, i målrunden for længe på den, på grund af det. Mister simpelthen alt for meget liv. Mister bliver taget ned, og det er så Kuste mod 4 her. Der bliver han så også nakket. God utility brug af Orcas, må man sige, og de sørger virkelig for at lukke det her B-rush ned. Sådan, Malte. Ikke dårligt. Så er det snart DPL for dig. Anti med et lækkert frag her på Mister. Går ud og får informationen på Steelborg. Steelborg når lige at tage en granat frem, og desværre gør det, at duellen er meget ensidig. Kuster får ikke connectet sin deagle-skud, dog efter tredje skud får han endelig et headshot. Det er ikke meget dyrt, de gør det for Orcas. Sådan, gås med sin CZ skills. Endnu en CZ kill. Nu blev det lige pludselig lige lidt dyrere. 1 mod 2, Kuste. Kan han gøre det lidt dyrere igen? Ja. Det var lidt ærgerligt. Men
Dyrt gjorde de da. Lad os se, hvad de prøver på nu her, nu hvor de endelig har våben igen. Meget stille og roligt lige nu. Der bliver ikke rigtig rykket rundt på Orcas e-sportspillerne. Så det ligner ret meget bare den default setup, som man nu typisk har. Det eneste der er, det er, at vi har mulighed for at bruge midten lidt. De er simpelthen klar på den. Men stadig ikke klar på Steelborg. Steelborg har nu jungle-kontrollen. Og hele af er så clear. På grund af ham får nummer 2 også på vej ind. Og holder stadig jungle-kontrollen. Det er nu op til Little Salt at gøre det, men han saver simpelthen sin MVP her. Håber bare på nogle eco, eller nogle exit frags igen til spawn. Rigtig, rigtig lækkert A-take, må man sige, og ja, de når lige at få dem før. Oh, det var spændende der. De når lige at få dem før rotationen egentlig er sat helt i gang. Steelbrook er en, der roterer, men så er Little Salt altså bare dømt til at skulle save den her MVP. Hvad er det? Lad os se, hvad det bliver for et forspej her. Det her, det tvinger lidt overkastet at bruge alle deres penge. Force op omkring deres AVP. Vi udligner igen. Så fører Svendborg Orcas ikke længere. Og lad os se her, Little Salt har altså en ret offensiv position oppe i apps. Taber duellen til Mister. Og der er nu pillet en ned B, og der er allerede en rotation sat i gang for 2 spillere. 3 spillere over mod B. Og 1 spiller på A. 7. mand tøver lidt, går tilbage til A her, der går sådan for killet på Lakris, der står A. Så Dele One her må have det ret svært. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det skal være A eller B. For at gå her med et lækkert flick. Bare høj winrate, mand, men så skal man også vinde. Det er mit problem. Jeg har en winrate på 30, på 50 eller sådan noget. Eller 49%. Så der er en koste med afslutningen på den her runde, og nu har vi sat os i en føring igen. Og Svendborg Orcas er altså virkelig presset på pengene her, og nødt til at gøre
Ja, have en Echo. Se hvad de kan gøre på det. Koste åbningen igen. Stilborg mister, altså det er bare sådan, hver duel blev lige vundet der, men det er jo også klart long range, og så AK's mod mod Pedofittis eller USP's. Der Koste har lige fået information på en, der prøver at flank her. Det bliver til et knife på anti. Og de har info på sidste mand, har det slag endnu. Prøv simpelthen at komme hele vejen apps for at prøve at pille den. Prøve at lave et eller andet. Bliver Stilborg klar til det her? Så han har fået fik info i hvert fald der. Og får os killet. Nice. Så har Svendborg Orcas pengene igen. Og endnu en key round, der skal vindes. Hvis det skal gå godt. Så er det sgu Rush B. Så er det Rush B, ja. Se hvordan det kommer til at gå den her gang. Lidt salt med første åbning i hvert fald. Helt hvide nede bag bench. Anti dækker ham godt ved korten. Salt er død, Anti står stadig kort og hygger sig. Og rotationen er sat helt i gang nu. Der var nogle smukke, så failede. Ser du også der? Jeg mister clutch den med 6 HP, 9 HP, 7. Det gør han. Sindssygt. Det var for vildt det der. Ja. Men 9 HP tilbage, han bliver faktisk også skudt igennem, lige mister 2 HP igennem den mur der. Ja, det er godt nok heldigt, at han ikke tager mere skade. Ja, hvis han har gjort det, det kunne han nemt have gjort. Så havde det været slut. Men heldigvis vandt AK-47'en så one-shot potential i hovedet lige den duel der. Gors bliver taget ned af en C-set, Jelly med et refrag. Jelly dør så til Dalle. Og mister for mullet Little Salt, så det nu er en 3 mod 2 fordel. Og 3 mod 1 efter Kostas lille kill her. Jeg tør godt sige, at det er en 14-10. Og så skal vi ud til endnu en key round, hvor begge hold har våben. Ja, det var fandme godt spillet, at jeg mistede det der Jakob. Heldig, han lige kunne ramme sin skud i hvert fald. Sidste spiller. Får ham også. Nemt counter på AWP'en der. Hopper der bare op og kigger hen over kassen i stedet for. Mister også begyndt at skyde lidt flere i den her kamp. Det er som om at han lige var generet til at spille sammen med dem i starten. Men nu sidder han der på 17 kills sammen med Gås. Kun overgået af Kustet og så er hele maskinen og skyder 28. Ikke dårligt. Nej. Det bliver spændende at se, hvad Lille Sol kan holde her. Det ser ud som om han bliver timet med granaten fremme og stil på, han når at få ham fra korten af. Desværre for Lille Sol, han havde allerede sådan en rigtig, rigtig dejlig position der.
Rotationen er først lige ved at blive sat i gang. Der er en, der sidder og venter i kitchen nu. Og nu ser det ud som om alle tre spillere er klar. Stamgode her, han fik lige åbningen. Ilborg gås for en i kitchen. Mister tager stam, og sidste mand gemmer EVP'en. Det bliver en 15-10. Er det ikke noget med Mister har en bror, der er bedre end ham? Og så Mads. Har jeg hørt. Mads, du er også vild. Men Mikkel, han er jo sindssyg. Jeg ved, om Kosti kan nå for en 30 bomb i den her kamp. Så de skal i hvert fald gøre det nu. Hvis ikke han skal nå at have to kills. Kors skyder første. Jelly næste. Det ser ikke ud som om Kosti han har en position til at tage. Han fik en der. Mangler kun en ud af de to. Sidste mand. Får han måske? Nej, han dør til ham. Er uheldig, ja. Hvis Little Salt nu vinder den her runde, så kan han nå det endnu. Men Ghost og Mister, de er altså stærke sammen. Mister clutcher den og vinder den. Eller clutcher den. Han vandt 1v1. Og det blev en 16-10 til Kolding Esport. Nu må I have mig undskyld, jeg skal nemlig jeg skal spise. Hej. Vil du lige sige noget om, hvordan det var at være stand-in, Mikkel? Jeg spillede sgu ikke så godt. Jeg spiller ikke som jeg plejer. Hvordan gik kampen, synes du, generelt? Jeg synes, det var fint. Det var nogle gode calls, og drengene, de fulgte. Det var nogle rigtig gode calls. De blev calls, da de var der, så var det, så virkede de. Nice. Ja. Så det var fint. Det var fedt at prøve at spille hold igen. Ja. Det var bare at spille nogle positioner, som jeg ikke var vant til, men vi prøvede. Ja. Det gik godt med et clutch, du havde der. Ja. På B. 7 HP. Ja, 7 HP. Jeg var så forvirret, så det var helt sygt. Nå, jamen tusind tak for hjælpen også, Mikkel. Men selv tak, vil jeg selv sige, altså. Altid. Cool. Bare lige sådan overordnet til streamen, så vandt vi, var det 16-3 og 16-10 her i aften mod Svendborg Aarkas. Og tusind tak fordi I så med. Jeg vil smutte af nu, og så vil jeg lade Bjørn om at stoppe streamen, hvis det er.